Længere tilbage. Ja, nu kan jeg se dig. Jamen, er det fint med højden, eller med hvor langt der skal være fra? Jeg tror, at vi er længere tilbage. Hvis vi går op på bænken, kan vi ikke stå der. Prøv lige at gå op på bænken. Så skal jeg... Vi er længere tilbage. Ja. Zoomer den ud nu. Nej, nu zoomer den ind. Sådan der. Nu zoomer den ind. Sådan der. Ja. Det er så langt ned, den kan. Du er sikkert ikke tydelig. Prøv lige at gå op på bænken. Jamen, så skal vi længere tilbage, for jeg er højere end dig, så skal vi længere tilbage, fordi du kan kun lige gå, dit hoved går sådan. Du får din mund med kun. Det er jo sgu da ikke meget bagud, end det skulle være. Okay, prøv at hoppe. Nå, vi kommer til at skifte. Jeg kan ikke hoppe, Camilla, de her sko. Okay, så har vi ingen frygt for, at du bliver højere. Nej, jeg kan ikke hoppe i de her sko. Prøv lige at gå rundt om. It's crazy. Okay, jeg tror det er fint. Beep. Bare læg den derovre, vi ser hende derovre. Okay. Ikke kom ned igen. Ikke kom ned igen, Camilla. Okay. Det bliver da taget sådan på ned. Ja, så lige på lige. I can't come down. Hallo, kom her. Nej. Nej! No way! Fuck, jeg vidste, det skete. Det er også sådan. Okay. Jeg tror, vi fik den. Okay, jeg tror, vi fik den. Okay. Yeah, but you can't talk to her because she's grounded. But jeg hater det her. Jeg tror nok, jeg aner ikke, hvad det hedder. Ja. Skal vi ikke filme det der, hvor jeg... Nej. Nå. Det vil være normer. Normer. Ej, fuck. Åh, stop. Åh, oh, kom ud igen. Må jeg se, hvordan det blev for Anna, om det stod rigtigt? Kan man vente? Why are you here? We had a... Had a we had a... We had a... Hvad hedder en aftale? Ja, det er det. Why are you here? Can I come in? Just back in. No, why are you...
vores vindue skal lige lukkes. For en gang til. Bare tilbage igen. Nej, så ikke stop. Nej. Fuck, jeg lukker lige hos vinduet. Ej, vent. What are you doing here? Your mom said you're brown and we have some things you feel alone. Come in. Don't do all of that. Your mom said you're brown and I don't think you feel alone. Oh, come in. You sure your mom not seeing us? So, what's up? You want to do something? So, what's up? Nothing much. I was bored at home, so yeah. So, what's up? Nothing much. I was bored at home. But it's better than you let you leave again. Fuck! Oh, okay, I'm there! And then while we're young. I hope I'm going to be done, so. Yeah, it's going to take. I'm focused here.